faktisk video nu. Så jamen, vi er ankommet her til Nyord. Der er shelter. Der er unger og kondi. Vi har en god udsigt. Og pigerne har fået deres fiskenet, så de skal ud med senere, når drengene skal ud og fiske hornfisk. Så skal de ud og se, om de kan få nogle små sardiner. Så det skal I godt. Og her der skal vi have burger lidt om lidt. Et par timer, så skal der tilberedes burger. Og herovre der er der sanselejr og